En Falck-medarbejder har spærret første vognbane på motorvejen nær Randers for at samle en tabt cykel op. På vej tilbage til sin bil ser han noget, som får ham til at løbe. En lastbil har overset tavlevognen, som med lys og blink signalerer, at første vognbane er spærret. Lastbilen slitter tavlevognen, og chaufføren mister herredømmet. På trods af, at lastbilen rammer en bropille, overlever chaufføren. Falck-medarbejderen løber hen for at hjælpe lastbilchaufføren og ringer til alarmcentralen. Det var denne tavlevogn, som lastbilchaufføren overså.